Nu vælter det ud. Åh, jeg gjorde det af mere. 172 skade. Ej. Jeg havde gået 10.000 på ham, men det var ikke nok. Så man gør det. Er der en anden, der startede jetfly eller noget? Muga. Emil Bertil. Åh, så drej dog de kanoner. Ha, mama, bama. Hvad? Arbejde mod hans bord. Er det dig, der siger noget, Anders? Næh. Hvem det lader til Midget, der tager Sydhavn? Ja. Hvem? Farmer incoming. Yes, sir. Det er vandtændet. It has been targeted. Ja. For termination. Der er færgen. Hvad er den her luftforsvaret på Fiji? Kom tilbage til havet og til repair for helvede. Fiji, do not die on me. Don't die, Fiji. You are only hope. Ej, fuck. Han brugte flooding gun på dig. Jeg ser frem til, at de tilføjer et nyt våben til spillet. Jeg er lige over for et øjeblik, gutter. Yes, sir. Jeg ser Missouri. Fanden til at lægge så mange torpedoer. Oh! 30 sekunder til næste bølge. Skal vi se, om jeg bliver henrettet. Men destroyeren er ikke kommet ud til skjul. Det bruger jeg mig ikke om. Det er for lidt at se. Hvem er det, der måtte lede samme skæbne som mig? Det er mig.
Hvad satan? Missourien er flotter. Ja, kom nu, kom. Sådan. Åh oh, ja, men glat nakke, du skal lige... Ja. Jeg dit skib er branket. Jeg bakker lige ind i repair. Ja, yeah, well, if it works for you. All forward going gears are out of commission. Ja, du skal lige have repareret den gearkasse der. Ah, nu skal Mitch det der med holde party, du. Er du så færdig, mand? Mhm. Oh ja. Smyk. That's one. Free buffet. Ah, ligger han så bare i røg. Wow. Men det er inden for 2 kilometer ved de der, så de kan altså godt se ham. Men hvad fanden. Så går det op for dem. Nå, måske vi skal rykke ud herfra. Der er ikke så meget toldfri handel, hvis skibet ligger på bunden. AP gør sgu ikke så meget ved de her små. To go in and death. Kan vi vide om Midge bliver rammet? Eller han går efter at ramme den? Hvad laver du dog, mand? Nå, lige for brug. Ah, det kan være torprørene på den ene side af en skib. Næ, de rør går begge veje. Hvad er du ude på? Jeg forstår heller ikke rigtig, hvorfor han ikke torper den transporter der. I don't know. alle de gear, der tillader han at sejle fremad, det kan være det. Ja. Dødsdværgen. Ja, han er oppe på 7. Han skal bare lige vise. Se, hvad jeg kan. Så prøver vi andre. Se, vi er fuldstændig udrakeret. Se, hvad jeg kan. Kom nu og se det. Så ved vi, du er dansker. Så er den kan stå på hænderne nu. Den har jeg ellers ikke godt kunne. Hvorfor? Fordi du kun har én arm? Ja. Hvad er det? The grass. Og så får den bare fuld skrue midget der, så han skal tilbage til det sjove. Ah, han kan faktisk lige nå at få 14 kills. Tag ikke fejl af dødsdværgen. Med Muga, du hedder en ninja i real life, ikke? Jamen, jeg er en ninja i virkeligheden. Ja. Jeg er faktisk rimelig sej. Hvor mange timers arbejdsuge har du ifølge din overenskomst? Altså, er det, hvis du arbejder om natten, eller så får du bonustakst, eller fordi det arbejder på ubekvem arbejdstid? Det er sådan en arbejdsskade. Vi har faktisk haft lidt bøvl med fagforeningen på det sidste. Nå. Oh. Ja, så er den independence for lige 2 i næsen. 1, og... Ja, der kan jeg se. Så...
Så er flere kill til midget. Der er flere kill til midget. Bare vent og se. Hold kæft, jeg får håb nu, mand. Ah, de, jeg ved ikke, hvor interesseret de er i dig, faktisk. De, oh, landhakke. Are you alive? Et eller andet er gået fuldstændig galt. Jeg har 3 hit points igen. Ja, det hvis der er nogen, der vikler gaffatape under et skib, så er det mere kapabelt end det panser, du har tilbage. Uh-oh. Oh. Ups. Har du mine tops? Ej, det er godt. Au, Bugga. Ja, det er sgu farligt arbejde forhold. Det er den arm, man har sådan. Vi vinder på tropper. Ja. Midget får kill. No, don't die! Et sekund mere. Ja. Det var simpelthen lige i sidste splitsekund, det der, mand. Metær. Ja. Jeg kan sagtens forestille mig, at spillet det ville få en eller anden hjerneblødning og sige, nej, jeg synes ikke, I skal vinde alligevel. Hvordan har du havnet deroppe? Det aner jeg virkelig heller ikke. Det er jo fuldstændig forkert, det der. Nå, men så skal jeg da også lege med et dummerne skib. 45. Ja, der kan du se. Jeg fik 4. 45. Har du tak? De fleste af dem, det var passivt. Ja. Jeg var meget nærmere, altså. Det hjælper at takke det. Det må jeg indrømme. Det gør det. Kæft, jeg fik 21 flyvemaskiner i hovedet. Så. Ja, jeg skulle da også gå full retard. Ah, ikke helt. Hvor full retard skal vi gå? Ja, det kommer an på, hvor mange vejspjer jeg får, ikke? 8 kilometer. 8 kilometer. Ej. We can do it! Yes we can. Ja, det bliver garanteret Muga. Yes we can. Det er ninjaen, der kommer til at redde os. Det. Ej. Hvis I ligger jeres liv til mig i Atlanta, er det et seriøst problem. Jeg ved ikke. Jeg er sikker på, at der kommer et eller andet specielt fra Crystal nu. Han kan ikke vælge flere. Åh, sådan. Smæk i smæk. Well, nu har vi 3 gode skib. Så gæt selv, hvad de 3 andre er. Okay. Destroyer er ikke et effektivt våben i den her. Nej, men derfor kan det godt være meget sjovt. De første 2 minutter. Oh, ja. Halvdelen af vores højde har Destroyer. It's gonna go. Yeah, you keep telling yourself that. Kan vi sætte på at... venstre? Det er jeg nødt til, fordi jeg er over den side. That's the can-do mentality we want here. Well, det er en af vores andre spillere, han er jo hollænder, så han har uendelig meget røg. Det er, når de introducerer de hollandske krydser. Åh, ja.
har fået en af de skibshunde, der lyder som en eller anden med val, der har det skidt. Ja, udmærket, Per. Med herren Lanta. Åh, hvor fanden kom den torp fra? Ja, Åh, for pokker da. Du skal ind og have noget reparat. Tror jeg. Det er da lige det, jeg skal. Den dodgede sgu min tors. Nå, jeg kan se resten af den der... Resten af det der fort, det kan vi lave til et museum nu. Der er ikke meget liv derinde. Torpommers. Ah, okay. Jeg ser mange røde ting i havet. Ramte sgu noget? Ja, det fik en. Nice. Let's see. Shit. Ninja Carries a team. Det var ikke så godt. Jeg tror lige, jeg lægger noget røg ud. Så er smoke, dreng. Smoke him if you got him. Because we're getting down. Smoke him while you still can. Ow. Oh, yeah. Man. Oh, no. Come here, come back. Thank you.
sidder der også på den der lande der. Nå, ja. I det mindste prøvede deres torp droppet. Åh, ja. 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 Hvad kan vi lære af det? Med lidt held, så torper de deres egen. Så kan vi vinde. Okay, torps og krydser hinanden. Spændende, spændende. Fuck it, giv mig min Atlanta. this is definitely a hard mode. Ja. Yeah. Hard mode, når man har tart team. Nå, det er den måde, de implementerer hard mode. Det er simpelthen i den team mixing, der er, der garanterer de, at man har nogle elendige spillere. This is hard mode. Wait, how do you turn? How do you accelerate? How can knights tell friendlies from enemies? Peter, de beder dig om at gå ned i Sydhavnen og få et par bajere. Okay. Midget of Death. Oh, der er en Missouri. Ja, han går på Serum. Ja, jeg prøver at se, han accelererer. Yes, du får med 3. Godt. Smukt. I hvert fald 2. Oh. Du går til Nuke Duke. Godt, der er ikke noget, der hedder team damage på det her. Uh-oh. Lykkes der ham få Liberty? Nå, nu ligger han lige op over. Det går da helt galt, det her. Og den får også Liberty. Nej. Hvor er det dog svinet? Og det er lige før den også får... Men ikke The Mothership. Det ville sgu da også være provokerende, hvis den gjorde det. Åh, oh, gud. Ej. Jeg håber, du har taget en masse af gaffetape med. You can do it. Great confidence in you. Så nu er det så dig, der får gratis buffet dernede. Ja. Af helvede, jeg fik ikke slået den ud, mand. Han bremser. Ja. Well, that's gonna be interesting. Au, au, au. Ej! De er så provokerende. Nå, det skulle jeg så ikke. Det skulle jeg ikke nyde godt af denne gang. Nej, og nu mister vi muligheden for at få 1100, og vi mister vores mothership. Mothership.
en bred side, to skibe. Se, der er Eagle. Den Eagle ligger lige mellem vores to transportskibe, og han sidder der bare. Ej, når det skal gå galt, så går det galt. Kom nu, så kan du skyde de der fucking BD'er. Fuck him. Ah, nej. Dodge, dodge, dodge. Kom nu, you can do it. Jeg ved med, at det er Cimarron, der på egen hold slår hele fjendens flåde i stykker. Kom. Får 10 detonations i træk. Nå, han i havnen. Det bliver meget godt fra sig, det der repair-skib der. Ja, det gør det sgu. Nå, han i havnen. Ja, han er ved at pille det der gun tower i smadret. Ja, det er ham, der skyder på, de andre gør, ikke? Nej. Helt og holdent NPC's. Ej, nej. Nej, tak. Han kan klare det. You can... Jeg ved ikke, hvem var det secondaries på Skullskib? Cimarron har 24 her. Nej, det har han. No, no, mig. Så tæt på. Nå. Det bliver nok ikke en sejr. Nå, det bliver jo en enkelt stjerne. Men det er rigtig, rigtig tæt på. Ja, der er kun 8 skib af deres kendte. Ja. Vi har brug for målfoto. Ja, målfoto. Jeg vil godt lige have en ekstra dommer til at se på det her. Det kan ikke være rigtigt. Jo, er det uvildige dommer, der. Ja. Lad nu være med at brænde. Dit skib er i brændt skold. Det her, det er grunden til, at vi insisterer på, at vi begynder at optage kampen, og vi har de her kameraer på det. Det var så tæt på. Ja, det var det faktisk. Det var godt kæmpet, det der. Det var rent, det var simpelthen uheld, det der. Er det, jeg tror, det er 0 stjerner, så ja, det var det samme. Ja, eller minus 1. Minus 3. Minus 4. Nogen højere? Minus 13.000. Jeg fornemmer. Ja, minus 26 her, ja, premium. Ja. Hvor vi skal have biseskibet frem i stedet for. Inde eller Atta? Eller Pepsi Colaen? Wow, selv Pepsi'en. Jorgen. Ej, jeg tror det. Ved du hvad? Så bliver det en Pepsi Cola, du. Bliver det en Pepsi Cola? Wow, altså hvis ingen andre tager en Atlanta, så sker det nok. That's how you do it. Jeg skal lige hive, se om The Mod vil med ind. Øl. Skål. What's nuts? Yeah, the dog's bollocks. Du kan nok gætte, hvilken nationalitet han er. Ukraine. The dog's bollocks? Ukanda. Uka. Right then.
waiting for him. Let's see. Uzbekistan. Uzbekistan. I don't know, mate. Probably. Ligger det i England? Ja. York. York. Ja, York, det ligger i England. Ja, men det er tysk York, det der, ikke? Jo. Jeg tror ikke, at den engelske York staves med C, skal jeg være helt ærlig. Nej, det er det heller ikke. Åh, oh, pjat, kom nu, I bliver nødt til at... Oh. Ej! I bliver nødt til at give mig lidt her. Indianapolis, man... Indianapolis, meget mangfoldigt. Godt lige, der er en Pepsi Cola med. Hvis fjenden ikke slår den ihjel, så slår jeg den ihjel. Altså, det kan kun gå bedre end før. Det kan kun gå bedre. Tænk Destroyer, gør det? Nej. Nej. Jeg er mig. Jeg er i Destroyeren. Hvilken Destroyer? Min. Sjernsnort. Sjernsnorsten, det er en Destroyer. Sjernsnort. The shiny horse? Ja, skaren hesten. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Men sådan af alle de der forskellige battleships, der er i spil, der synes jeg simpelthen firmæssigt, der, at den er helt fantastisk. Kan det hele. Og bare for at bevise det, så i det her spil, så vil jeg lave det om til et rev. They are going from the right. Ja. Guns turning south. Hvem? Who did that? Who did that? Jeg kan se deres transportchef. Ja, jeg har den også på tysk. Admiral. Ja. Det er bare... Verstændige. Det var det bedste. Så. Så er det simpelthen bare at spule dem væk. Glemseren har ikke noget at styre eller gear mere. Hvad for en glemser? Nå, den anden. Okay. Det har den også bare peber til med secondary og alt muligt skrammel derude. Hvad er for den? Den kommer til at høre meget. Hvad snakker du om? Hvad er du om, Claus? Ikke noget. Det er simpelthen, de forsvinder hurtigere, man når genlade, mand. Det er uhyggeligt, mand. I er for gode. Er du uddannet? Ja, det er udansk. Det er jo komplet udansk, det der. Nå ja, det er også fordi, der, men vi har en del, der ikke er danskere med, ikke? Så det giver faktisk god mening. Ja. Åh, oh, der er New York. Alle de der små hvide tal, der kommer op af skibene. Jeg smadrede en bygning, men jeg sigtede ikke på den. Det må være dit sekundære, der er. Ja, det må det jo være. I've got people to do that for me. Bluff. Wir haben einen gegnerischen Zerstörer versenkt. Ja. Okay. Ja. Så er fly. Sådan. Hæsa. Oh-oh. Hæsa. Det var mega. Omega 3 fedt.
mission rent bord, det her. Faktisk. Jeg er ikke styrer på min skib. Oh, tak for øje. Hej! Au. Oh, I see big trouble coming. Big trouble coming. I see flying trouble, but not for very long. Ja, Missourien grunder sig selv. For, hvad gør man ikke for at undgå torpedoer? Det går da ikke så skidt, det her. Nej, det gør det ikke. Jeg kommer efter det. Oh, nice. Torps? Ja, ja. Oh, nice dodge. Nice ditch. Fuck, det jeg går bare ind. No mercy. Fanden har jeg lavet 75.000 uden at sænke den over? Ja, det ved jeg heller ikke. Du har uddelt bøllebank, tror jeg. Viden om et stort antal teamkiller. Killstil er sådan noget. Et stort antal teamkiller. No, that's what we don't want. Okay, der er lige pludselig en masse fly, der styrer brændende ned fra hende. Hvad er where? Hvordan fanden... Hvad fanden laver du? Der ligger der sådan en lille Lord Campbellton, og nu brænder jeg bare ligesom et Sankt Hansbål. Ikke længere. Nej.
Ja, skabin hak. Jawohl, jawohl. Jawohl. Jawohl, jawohl. Let it wear. Let it wear. Midje. Ja, det kan jeg da sgu da ikke gøre for. Ligger I og banker hinanden? Midje gråkøring. Det tror jeg, det kaldes provokeret. Faktisk presset helt i bunden over. De når ikke at komme ind i kampen, altså overhovedet. De kommer bare drøstende sammen, det er stankser. Jeg har pillet den der independent i stykker med det samme. Ja, jeg tager mig flyen. Ja, det sætter vi enormt stor pris på, faktisk. Og det kan jo kun gå for langsomt. Kommer der ikke også en Nissan eller en Isuzu? Jo, der kommer nu. Isuzu gør der ikke, men Nissan kommer der meget ind, altså. Alt brænder. Der er så meget, der brænder her. Ja. Nå ja, det er så fint, Torfland. Åh, ikke gå på grund, ikke gå på grund. Der kommer mere om et lille øjeblik, bare vent. Ja, ja. Og der er flere ting at skyde på. Ja. Yeah. Target rich environment. Environment. Ja. Muga, hvis du er hurtigt på aftrækker, så er noget, der går op din klokken 1 om et lille øjeblik. Who let the hood out? Who let the hood out? Uff, uff. Uff. Ja, det var lidt og dumt. Der vil have flere ting at skyde på, for helvede. Ej, jeg lavede kun 100.000. Ej, 97. Undskyld, vi skal heller ikke overtrive. This is so wrong. Jeg bankede mig fuldstændig i bund. 95.000 og ikke et eneste kill. Ja, yeah, du forstår sgu virkelig at pine den, det vil jeg sige. Det er bare op på torturbrættet, og så kører. Tactical expertise. Ja, den, den er god. Hold op. Det er enormt. 62 fly, Jesus Christ. Åh, ja. Er det det, man kalder clear sky? Ja, jamen altså, der er en anden, der spurgte, hvordan gør du det? Jamen altså, det er i rationerne til mandskabet, der er også lige to baner kokain hver morgen. du godeste. Er du vild? Vimmer. Ja, i Vimmerland nu. We know. Okay. Oh man. Next day. Jeg tog Atlanta og gået et brød på to. That is the question. Øl. Det kunne være sjovt at se, om man kunne gøre det her ved at bakke banen igennem. Fed idé. Nå, hvad så? Double Lanta.
AP only, okay. AP, oh, well, that's hard mode. Jeg har ikke en idé om, hvad min russiske kaptajn han lige sagde. Movodka. Ja, højst sandsynligt. Nostrovia. Nostrovia. I heard something. Åh, oh, 18.000. Smørk. Der er nogen, der ikke følger reglerne. Mine AP, de kan ikke engang gøre skade på bunkeren. Nej, de bouncer bare af. De bouncer bare, dem inde i bunkeren, de sidder og skriger og griner. Ja, det... Når der er nogen, der er ude og prøve deres skib af igen. Og synes, der er nogen, der bruger lidt meget HOE der. Undskyld. Nå, fuck da. Nå, nu endte jeg et sted, hvor... Ah, ja. Selvfølgelig skulle du dukke op herover. Det er jo... Ah, nu er der ikke. Det er ikke helt top. Well. Sådan kan man også overleve. Der er ikke engang et slagskib, der dukker op herover sammen med dem. Normalt er der to krydser og slagskib. Ej, der kommer en New York nu derude. Ja, nom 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 nom. Ja, nom nom. Endelig noget at spise. Spære. Bag gardneren, da han satte sig på riven. Yep. Yep. Voldtræffer. Ausgeschaltet. Ja. En Oma har mindre. Nå ja, der er jo det der syge antiluftskyt på den her hut. Som ja. I ja, New York. Åh, oh. Oh, for helvede. Hey. Oh, sorry. Oh, du overlevede. Det er godt. Holy crap. Der hørte jeg lige sådan nogle vilde torpedo beats, ligesom på YouTube. Det er der. Alle andre, de ser, deres syn bliver rødt, og de hører alt muligt, og... Men de andre, vi hører torpedobeats, når vi er nærdøde oplevelser, ikke? Damn. Jeg hørte Jaws-teamet. Ja. Eller MASH-teamet. Nej, Jaws. MASH, Jaws, what's the difference? Dags Per. Kom over for en kop kaffe. Og en porter. Kan den også være varm? Straks bliver stemningen helt underlig. Ja. Og godt være lidt lun. Og fast. Det er godt, når man sådan er snot for kølet, som jeg er. Der er en varm porter, der ikke er gået vejen for. jeg ved ikke, om jeg skal tage seriøst eller ej. Og dejlig smag. Et varmt porter? Ja. Nej, nej. Glad nok, kan du ikke lige nok den fucking DD? Jo jo. Tak. Det skal jeg nok. Skal jeg nok. Åh. Hvor straks. Dukker en helt ny fjende op. Jeg har på fornemmelsen, jeg får kløerne i maskinen her under misery lige om et øjeblik. Ah,
Jeg skal nok give jer... Armad? Ja. Ja. Der er et par torpedoer på vej mod dit skib. Er der? Ja. Ok. Okay, klarer du dem ikke lige? Ja, jo, det kan jeg se, det gjorde du. Jo. De er over. Ja. Desværre så har jeg ikke noget at repair. Nå. Damn. Jamen, det var så miseryen. Det var også glat nok. Det. Mukka. Det drikker vi på. Jamen, så sender jeg skide bomber, skal jeg finde mig for at være med den luftskud til stand. Hvem skyder på mig? Det gør jeg. De er brit. Ikke så meget fejl, så kommer en oma her rundt lige rundt om hjørnet her lige om øjeblik. Åh, som en oma. Ja. Are you not taking the war seriously? You're not taking the war seriously. Ah, oh, fuck it, så kører vi. Nej, så er det ikke engang flyet med for mig. Ah, det kan ikke være bekendt, det der. But by then, it was too late. The first cabbage crates. Yeah. Oh, yeah. Cabbage crates had headlock. Yeah. Fighting the wall in a sand warlike means. And are also in that thing, seriously. Okay, jeg kan vide, om jeg kan nå at ramme nogen. Det tror jeg faktisk er en god chance. Nå, det er smuk. Fuck, at han får en skud. Ikke for borgen, men... Thank you. Jeg tager den, Peter. Jeg tager den. Hvad er den? Wow, 12.000. Der er bare ikke til at miss. Jeg kan se, at Torps har gået mig imod, men jeg ved bare ikke, hvem det er. Om det er venlige eller sindede, man kan vælge. Wow, det var fjendesindede, men de ramte ikke. Hvem er død? Det er mig. Nå. Andrea. Jeg vil ikke dø, jeg hedder Køy. Okay, dig. Om nogen giver sig selv til Køy Andrea. Du dræbte Køy Andrea. Ah, fuck it, let's go. Poul Køller. Dræbte Poul Køller. Det vil kraftedende af med at være ærgerlig. Det er lidt skægt, det der Liberty-skib der. Det bliver bare lige skubbet baglæns tilbage bagud i bakgear. Der er altså lidt mere motorkraft i sådan en Eisenhower. Åh, der er lige sådan 220, jeg vil sige watt, men 120 hestes påhængsmotorer, der er sat på. Man kan balls deep i, men åh. Nå. I suppose he earned his name. The Midget of Death. Gegnerische Schlachtschiff versinkt! Bare for at vise, vi kan. Pensacola, den var dejlig stor sæde, eller? Åh, der er en helt lille spiller, den kan... Citadelle. Citadeller? Ja, dejligt.
se sådan hurtigt her. Har han sgu Nelson? Jeg har hørt, at han har nogle dejlige store bløde hoveder. Jeg deler med kartoffeller og stuede hvidkål. Du har stuede hvidkål i øje væk, kammerat. Jesus Christ. Nå, jeg har lige brændt ind i Chaparje, Atlanta og Fiji. Det er sådan, det skal være. Så er der træffegaranti. Det er så at sige. Jeg har gået og ramt den der Chaparje. Tror jeg kan ramme to på en gang? Det tror jeg sgu, jeg kan. Ja, det kan jeg. Jeg kan huske, jeg gjorde det. Hvad hedder det? Der kom en fyr i en Full Health Yamato, så bankede jeg ind i ham med min Bismarck. Hæft, han blev galt. Han døde godt nok ikke af det, men de der 1000 hitpoints, han havde tilbage, eller hvad det var, det mistede han bagefter til min kammerat Secondary. Nøj, han var sur, det var helt vildt. Nå, der lige ved. Jeg var jo ligeglad. Jeg havde godt nok ikke fået en kill, men jeg havde jo fandme en trilliard i skade i et hug. Ja, det er bare smukt. Det griner sådan noget. Ja, for fanden. Hold da op, 113.000 i damage. Du godeste. Jeg så ikke, hvor jeg sejlede den. Jeg købte bare lige og sørgede for at få så mange guns eksponeret mod den Nelson som muligt. Så før vi ved af det, så tre krydser, der dukker op foran en. Hvad kan man gøre? Dejl ind i dem åbenbart. Ja. Ja, jeg ødelagde allerede landtagen med guns. Så kom Chapar hjem og Fiji. Fuck. Undskyld. Ej, er du gal.